Herinde i bunden, der har vi Alghero, hvor vi har cyklet fra i dag. Hvis det ses. Det har faktisk været en meget pæn tur. Fuldstændig vildt flot natur. Og det har gået en hel del op og ned. Der er bakke. Mest op. Og nu skulle de næste 15 km gå mest ned. Det var dejligt. Det var et vildsvin, men ikke så om det. Nej! Er det rigtigt? Jeg hørte noget, der krattede helt vildt. Var det det inde på højre side? Ja, jeg så lige sådan en bevægelse, så hørte jeg grønt. Så så vi det op, og det kom. Nej. Øv, det skulle jeg jo se. Det kører så stærkt. Jamen, det er det. Her, det er bare typisk Søren. Skal vi igennem sådan noget her? Fordi vi skal gå på ydermuren af den her borg. Ja. I stedet for at gå indvendigt og se ud. Nej, så synes Søren, at vi skal gå herud. Så det gør vi jo selvfølgelig. Og jeg er bare ikke god til de her højder at gå her og balancere. Men sådan er det. Thank you.
står lige heroppe ved bymuren af Cagliari. Og jeg har en eller anden idé om, at det her det er færgen, som vi skal med til Sicilien i morgen. Uden jeg rigtig ved det, men jeg tror det er den. Har en fantastisk udsigt. Og her der ser vi noget af den gamle bymur.